Mennesker i ulandene er med til at producere de fødevarer, der sælges i de danske supermarkeder. Ved at kræve, at supermarkederne tager ansvar, kan du være med til at forhindre, at mennesker i ulandene arbejder under urimelige vilkår eller under miljømæssige uansvarlige forhold. Det starter hos dig. Du kan stille krav og gøre en forskel.